Godmorgen. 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 Hvis man ikke er en dårlig krop, står man 1. december tidligt op. Velkommen til endnu en ny vlog i Vlogmas. Sidste vlog i Vlogmas, faktisk. I dag er det den 25. december. I dag er det første juledag, og vi sidder ude ved vores moster, hvor vi har holdt jul, fordi vi spontant valgte at blive at sove her. Så jeg tænker, at vi skal have en hyggedag i dag. Lige nu er vi her, og det vi ellers skal i dag er, at vi skal til sådan en slags juleaften bytte gaveri ude ved vores far. Og derfor tænker jeg også, at jeg på et tidspunkt i den her vlog kan vise alle mine gaver. Det er faktisk bare det, vi skal. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal i aften, men venner skal blive ved vores far og sove. Det skal jeg ikke. Hygge med det og følg med og have det nice. Så håber jeg, at I har haft den bedste juleaften, jeg holder jul. Jeg får lige en toast til morgenmad. Jeg sidder lige ved at gøre mig ready, Eddie. Det er mig, Ben, og er mest ked af ved julen. Ikke at have mere, det er, at julekalenderen er slut. Tusse i halspartiet. Hej. Hej, Sofie. Hej. Hvem snakker vi med? Vloggen. Hej, vloggen. Hej, vloggen. Glædelig. Første juledag. Ja, det er da det, det hedder. Jaks. Klokken blev, hvad blev den? Klokken blev 12, og nu er vi lige blevet hentet ude ved vores moster af Andreas, og det er min søsters kæreste. Hej. Hej. Og nu skal vi bare ud til Daddy-o. Jeg kunne sove dagen lang lige nu. Er du blevet klippet? Hvad? Hej. Er du blevet lille og grønne? Ja. Der er godt nok gang i festen herude, hva', Vilma? Hej, hej. Hej, hej. Glædelig baghjul. Glædelig baghjul. Nu er vi kommet ud til Daddy Cool. Ja, glædelig jul der. Ja, hej hej. Og det ser bare super lækkert ud herude. Ej. Ej, endnu flere gaver i dag. Halløj. Halløj. Nu har vi fået lækker julefrokostmad, og det var bedst herinde i munden. Og nu sidder folket her og får en lille choco. Bedst. Tryk på den røde. Ej, der er bare lys herovre. Vi får lige lidt slik. Når man mimer, så bruger kroppen. Nej, hvad er det, jeg må? Jeg må kun bruge lyde. Ja. Jeg kan ikke se. Ej, en radiator. Vi laver mad på det. Komfur. Gaskomfur. Yes. Det giver også heller. Og vi skal ikke engang blive jul. Og hej, mussefjes. Mus. Yes, det her lugter af hundefjes. Nej, det er mit. Nu skal vi ind i stuen og have julegaver. Det går ondt, det her. Det er dumt at gøre så. Så åbner vi gave her i butikken. Ej, har jeg nogensinde nævnt det over for jer? Kan I snakke? Ej. Ej, hvor godt. 3, 2, 1. Er I klar? Wow! Ej, ring light, girl. Det er bedst, det her. Bedst. Ej, det har aldrig været bedre. Ej, hvor er det godt, jeg har fået et ring light. Hallo. Er det godt? Så er vi på. Hej. Hej alle sammen. Hvordan slukker man? Hey vloggen. Er det rigtigt, Andreas? Så skal jeg snart til at hjemme ad, fordi at jeg skal hjem og hygge, og så skal jeg lige ses med nogen. Julie og Benner sidder derovre og glor på mig. Klokken er pt. 4:30, og jeg er ved at blive kørt hjem af Benner, som I ikke kan se, og Julie heromme, som I godt kan se. Hej. Jækst, jækst! Når man ud over det, så skal jeg bare ned til åen senere sammen med Blacktop Team. Så hyg dog, når vi har bare haft en rigtig dejlig dag med gode gaver og god mad og spil og hyg. Og udover det, tænker jeg lige at vise alle de gaver, jeg har fået, når jeg kommer hjem, fordi det er ret interessant at se, synes jeg selv. Så hvis nogen af jer tror, det er, fordi jeg vil prale med mit liv, så nej. Så blev klokken også 5:30, og jeg er nu kommet hjem fra nummer 2 juleaften, den ekstra juleaften, jeg har hjemme med min far. Og jeg tænker at lave et lille julegave-haul og vise, hvad jeg har fået i julegave. Det første, jeg har fået, har jeg fået af min far og hans kone, og det er kommet i sådan en her, det ligner lidt en computertaske. Det er et ringlight, og det har jeg også set. Jeg vil bare lige vise det sådan ordentligt nu, så I fatter mere. Til det har jeg også fået et stativ til ringlighten. Så jeg har virkelig overvejet at købe et ringlight i lang tid, men jeg har aldrig fået det gjort. Nu har jeg fået et, og jeg er vildt glad for det, og det giver jo også jer bedre videokvalitet, kan man sige. Så det er lidt for alles skyld. Og nu sætter jeg det lige op, og så ser I resten af mine gaver. Ej, det er så godt det her. Af mine to søde papsøstre, Emma og Julie, har jeg fået en vildt cute lysestage, som jeg tænkte kunne stå herinde på mit værelse. Den er fra IKEA, kan jeg se, og den hedder Vinterfest. Hello word. Og den er jeg glad for, så tak til dem for den. Jeg er så glad for alle mine julegaver, skal det lige siges. Det jeg har fået af min mormor og morfar er noget, de har hørt mig snakke om for længe siden, at jeg synes, jeg manglede. Og det var en hovedpude. Selvfølgelig har jeg hovedpuder, men jeg har ikke nogen, der sådan er god. Altså jeg har sådan nogle gamle, det havde jeg nævnt en gang eller to, og så havde min mormor hurtigt fanget den. Også fordi det er sådan en ting, man ikke selv gider at bruge penge på. Så jeg glæder mig allerede til at sove med den. Af min mormor og morfar har jeg også fået den her lille
pose, hvor der ligger to af mine yndlingsmascara. Last Sensational, tror jeg, det hedder. Udover det i posen ligger der 300 kroner, og det kan man altid bruge. Og det er fordi, jeg kan godt indrømme, at jeg har været virkelig svær at købe gave til det her år. Fordi, hallo, at smide med pengene. Og fordi jeg seriøst ikke har haft nogen ønsker nærmest. Jeg ønskede mig duftpinden og sengetøj. Og tak til min mor og morfar. Jeg ved, at I ser det her, så tak til jer. Så kan vi gå videre til det, jeg har fået af min mommy. Af hende har jeg fået en clean parfume, og det er den, der hedder Warm Cotton. Vildt god og dufter skønt. Clean, det går man sgu aldrig galt i byen med. Det er sådan, man lige kan have noget i sin taske og have med over det hele og dufte rigtig godt. Udover det har jeg fået sengetøj, og det ser sådan her ud. Når det er på, kan man se det. Og det har jeg så fået to sæt af. Men jeg har jo ikke nogen kæreste eller noget, så jeg har kun én dyne i min seng. Og derfor tror jeg, at jeg bytter det ene og køber et lagen i stedet for. Fordi det mangler jeg endnu mere. Mine laner er så klamme. Så. Og af min mor også har jeg fået et lys. Sterin lys. Min mor ved, at jeg elsker dem her, og jeg render jo selv og køber dem hele tiden. Og det er jeg vildt glad for, at så matcher det min sofa på en prik faktisk. Den sidste ting, jeg har fået min mor, det er faktisk årets gave. Og jeg er så glad for den. Hun har købt en kløpind. Altså, hvor heldig har man lov at være. Jeg tuder af glæde. Bedste gave, og I kan ikke sige noget til det. Så er vi kommet til de ting, jeg har fået af min moster og onkel. Sådan nogle duftpinde her ud til toilettet. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan nogle, noget væske, der står med nogle pinde opad, som dufter godt. Sådan at ens toilet ikke lugter af et gammelt råden røv. Og dem har jeg fået to af i to forskellige dufte. Det sidste, jeg har fået, som også er fra min moster og onkel, det er... Igen har jeg fået to sæt sengetøj af min moster og onkel. Det er bare helt blot. Og det ser ret flot ud, synes jeg. Men igen, jeg har ikke noget at bruge to til, så jeg tror, jeg bytter det ene. Og måske køber en dyne eller et andet sæt, eller jeg ved det ikke helt, hvad jeg gør endnu. Bedst. Det var faktisk de julegaver, jeg har fået i år. Og jeg er så taknemmelig for, at jeg har fået sådan nogle fine julegaver. Det er skønt. Overvej lige godt lys. Jeg synes, en love med det her lys. I må vildt gerne lige skrive nedenunder, hvad den aller bedste julegave, I har fået er. Fordi det vil kunne være så hyggeligt at vide. Så lavede jeg jo ligesom i min sidste video challengen med at skrive en sød kommentar, og så vil min yndlingskommentar komme op på skærmen. Og den har jeg fundet, og den er lige her. Og vi laver den lige til næste video også, bare fordi, at man kan lige så godt fortsætte. Så hygger vi med det. Klokken er 5:30 nu, og planen er... Altså, der er jo ikke nogen hjemme i det her hjem. Jeg er helt alene, hvilket er hygge nok. Planen er, jeg ved ikke, om vi skal ud og bowl, eller ud og skøjte, eller hvad vi skal, men jeg skal i hvert fald være sammen med Bara og venner. Jo, vi skal i hvert fald på café, ved jeg, ved åen. Jeg ved ikke, om vi kan... fornemmelig i dag, men jeg er sådan helt, jeg kan ikke snakke. Jeg er bare sådan, hvordan taler man det danske sprog? Nå, men videre i vloggen nu. Jeg håber, I kunne lide at se, hvad jeg havde fået. Igen er det ikke for at prale eller something. Fuck et ostet lys. Så gik man fra godt lys til ost. Kunne man eventuelt lige gøre noget ved det? Nå, jeg bliver hentet over på tanken lige herovre om 1:06. Så jeg er faktisk på vej ud af døren allerede igen. Kunne man nå at være hjemme? Det er en stor forvirring at være med i det her crew. Planen er, at vi skal ned til åen. Og så ved jeg faktisk ikke, om vi skal ud og bowl, eller til bal, eller på skøjter, eller til Djurs Sommerland, eller hvad vi skal. Det finder vi jo bare ud af. Nu skal jeg i hvert fald afsted, for jeg er hentet nu. Hej. Nå. Så er han der. Jeg er tilbage igen. Hej, hvor? Oh, vi sidder på Cross. Crossfit. Nå, vi sidder på Cross. Klokken er 19:02. Her er Kalle, og her er Bara. Det er fedrene. Så det er bare hygge. Så har vi fået noget at drikke, og noget at spise, og lidt af hvert, ikke? Vil du lige smage din kaffe? Jeg vil gerne se en reaktion på, at du smager din kaffe. Jeg synes, det smager af helvedes til. Den smager normalt. Den smager fucking dårligt. Hvad snakker du? Klokken er snart 8, og vi er lige kommet på Sharks. Og jeg er ved at vinde færdig stund. Fordi at vi åbenbart vil spille pool. Vi vil egentlig bowl, men de har lukket tidligt. Så nu er vi her, og du er fandme brun. Jeg ligner blege åge, så Margrethe. Lige nu er det Kalet mod Bara. Så bagefter er det mig og Mustafa mod Bara og Kalet. Og jeg kunne faktisk ikke bruge min første juledag bedre end det her. Fordi de er herinde. Hele BTT, som deres forkortelse hedder. BTT! Black Top 10. Bara har holdt jul i år, fordi han var på arbejde. Og han er handicaphjælper, ligesom jeg var engang. Så han har holdt dansk jul. Var det fedt? Det var bedst. Ej, lort. Nå, nu skal I se poolbordet. Ish. Nu skal jeg spille juhu sammen med Mustafa, og vi vinder, og det ved du. Jeg tænker, at jeg skal prøve at spille pool for første gang, og hun er ikke så god til det. Jeg flækker. Mustafa, a.k.a. Baras bror, lige har vundet over Bara og Kalet. Må jeg se?
Så er selskabet rykket hjem til mig. Nu er vi kommet ind, og vi skal til at spille hint. Okay, vi er på hold sammen. Velkommen, så er det bare med at være med i vlog. Jeg lever sju, jeg lever sju, jeg lever sju, jeg lever lige. Hint nu! Jalla, alle sammen, kom, lad os spille hint. Ja, sådan her. Hvad er det? Man må ikke sige noget. Meme, det er nemlig bare... Nej, det må man ikke. Meme, og det er skide hyggeligt. Og det hopper op og ned. Nej. Det her er en børnehave. Status er, at klokken er 5:30. Og vi er stadig hjemme i den skøre hytte. Folk ligger hernede og hygger sig. Du gør det godt. Okay, okay, jeg skal have jeg skal lige hente nu. Nu er klokken blevet 5:30, og vi giver op. Min Instagram, den er her. Film. Du kan arabisk. Klokken den er alt for mange nu. Alle er lige taget hjem, og nu skal jeg egentlig bare i seng. Sjov nok, fordi klokken er hul. Så derfor vil jeg slutte vloggen af her. Sige tak, fordi I har set med. Jeg håber virkelig, at I har kunne lide. Og så med min vlog, mens det her var sidste afsnit, også lidt kringlet måske, eller lidt forvirrende. Men sådan er det. Husk at abonnere og kommentere og like. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej! Ho, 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 ho.